der har været mange forskellige processer på taget. Det her det er jo sådan set den sidste proces, der er ved at få spånen her på. Ja. Som du kan se, så har vi også isolering. Og isolering indenunder her. Og der er ekstra forstærkning i kip her. Og så har vi selvfølgelig lægget op, og så er det så spånen, vi er i gang med nu, som der er et par stykker af, der skal på, ikke? Men ellers er alt stort set E3. Det er jo et fantastisk materiale, og det er jo vandafvisende i sig selv, så det er faktisk slet ikke blevet behandlet med noget. Så det burde, og forhåbentlig gør det også, ser godt ud mange år fremover. De har jo svømmet det fast i sin tid, og det er jeg glad for, at jeg ikke skal. Så har det været lang vej. Så selvfølgelig sådan noget som skruemaskiner og skruer osv., det er vi glade for, at vi stadigvæk får lov til at bruge her. Altså, ellers så, jeg tror, der er 20.000 spånplader, der skal op, ikke? Det er jo privilegeret som håndværker at få lov til at komme herned og bygge sådan noget her, som forhåbentlig skal stå i mange hundrede år, nu han er. Håber vi da i hvert fald, så stort som det er. Så det er jo verdensklasse, hvis man skal sige det. Det er virkelig, virkelig, det er jo næsten en ære at komme herned, ikke? Det tager vi, når vi nu står med tømmer her. Ja. Vi kan godt, vi behøver ikke at have dem hele vejen igennem, så nu kan vi bare sætte to på lige. Men inddelingen, den tager vi, når vi står med det. Ja. Kan du bare vippe til? Nå, vi skal have den lidt nedad, sådan. Og hold den der. Jamen, vi er færdige med at montere den her vindskede, verdens største vindskede måske, eller det ved jeg ikke om det er, men 6x18 tommer er den i hvert fald, og dermed det bredeste stykke tømmer i bygningen. Og den måde vi har lavet den på, den måde vi har samlet den op i toppen, det er med sådan en overskramning, hvor de ligesom passer halvt i halvt med hinanden som et håndtryk op i toppen. Det har vi gjort ved at måle, kan man sige, hvor lange de skal være, og så hvor samlingen skal placeres. Er du på det her? Du har den. Og så laver man et snit på den ene, og så ligesom det negative modsvarende snit på den anden. Og så satser man på, at de passer helt enkelt. Og det var vi rimelig heldige med, faktisk. De passede i første forsøg. Det er rigtig fint. Det er en stor, opbygning her på gavlen af forskellige emner. Først så sidder der et spær, et gavlspær. Ovenpå det sidder der et andet spær. Og uden på det sidder der så to påføringsstykker, som også er tunge stykker egetræ. Og som afslutning har vi så den her vindskede, som ligesom er det sidste stykke på gavlen. Så den måde, vi sætter dem fast på, er med de her lange franske skruer, som bliver proppet senere. Altså man ikke kan se den franske skrue.